Jeg hedder Line, jeg er 23 år og arbejder for Margrethenborg i Kolding. Hvad det betyder at have en god arbejdsplads? Det betyder, at det er et sted, hvor man føler sig tryg og hvor man har det godt. Det betyder rigtig meget, at man har en god arbejdsgiver. På den måde så får man også selv lyst til at lægge mere energi i arbejdet, og man er også langt gladere for at skulle møde og yde det stykke, man får leveret. Ved Margrethenborg der får man masser af ros for det arbejde, man yder. Der er forholdsvis meget fleksibilitet i form af, at man kan lægge sit arbejde, som det passer en, selvfølgelig inden for grænserne. Så synes jeg også, at man får et bedre arbejdsmiljø i form af, at man kan godt med sin ledelse. De er til at snakke med, og der er ingen problemer i forbindelse med lønudbetalinger eller overholdelse af overenskomster. Og i sidste ende så gør det, at jeg får lyst til at levere et rigtig godt stykke arbejde, og altid levere 100%.